Første gang sponsoreret af Coca-Cola, Fanta, Tampax og EF Sprogrejser og High School. Dette afsnit indeholder reklame for Fanta, Tampax og The Body Shop. Du har en meget sød hjerte nu. Hvad med her? Det virker som en meget normal puls. Banker hurtigere end normal? Hvad med nu? Banker den hurtigere? Måske lidt. Oh my god, venner, seriøst. Get a room. Jeg skal altså også læse. Spørg, om de er okay. Hvad med det? Det er mine forældre. Bare stænd. Det er min huskeliste, okay? Du er jo ikke dement. Eller er du? Måske en lille smule dement. Kommer du og ser mig og Lasse spille bordtennis i aften? Jeg skal læse. Jeg skal læse. Kom. Hvad? Kom. Må jeg ikke være her med, eller hvad? Nej, det må du faktisk ikke. Jeg skal læse. Kom. Nej. Skal jeg ikke lige skrive husk bordtennis-turnering? Nej, det er fint nok. Det er fint. Ja. Jeg skal lige få lavet lektionen. Ja, det er fint. Ja, så tror jeg, vi går. Ja. Ja, så kan vi være ud. Ved du godt, hvad man kalder stress? Hvad kalder man stress? En folkesygdom. Ja, tak. Farvel, Sebastian. Ikke? Okay, vi ses. Så Lærke, det er jo faktisk rigtig godt, at vi ved det her nu. Vidste du godt, at Steve Jobs, han var faktisk også ordblind? Og jeg tror også, Orlando Bloom tror jeg også er ordblind. Men de har jo klaret sig meget godt. Men hvad så nu? Jamen nu så kan du... nu får du en lidt anden type undervisning, og så kan jeg indstille dig til at få lidt mere tid til dine eksamener. Lærke, du må simpelthen ikke lade dig stoppe det her. Hvad med de der troldbeskeder? Er det stadig noget, du får? Okay. Er noget, du snakker med Clara om? Clara, jeg snakker ikke rigtig her for tiden. Okay. Altså, det kunne faktisk godt være, du skulle snakke lige med Lasse. Med Lasse? Ja. Men Lasse, han er også ordblind. Jeg har lige været forkølet, så det er nok ikke så godt. Er du okay? Ja. Det virker bare som om, du prøver at undgå mig. Nej, det gør jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad det her er. Hvad mener du? Jeg har kun kysset med drenge. Ja, hvad så? Jeg ved ikke, om jeg er til piger. Clara, jeg synes jo bare, du er sød. Ja.
Sofie? Sofie? Hey. Sofie? Er du der? Hallo? Hvor længe har jeg sovet? I 3 dage. Seriøst? Nej, 3 timer. Jeg er totalt bagud. Shit. Hvad laver du? Jeg mangler sygt meget. Sofie, du er lige vågnet. Jamen, jeg er virkelig bagud. Hør, vi tager den senere. Jamen, jeg skal nå at lave alt det her. Der er kun gået 3 timer. Fuck. Jamen, jeg skulle have lavet det for lang tid siden. Jamen, lad være. Det er ikke sjovt. Alma, hold nu op. Alma, lad nu væk. Og stop nu. Kom jeg nu. Jeg mener sig. Stop. Stop. Træk vejret, så vi kigger på det sammen. Jeg trækker vejret. Hold nu op. Stop. Alma, jeg mener sig. Hold op. Irriterende. Det er så okay ikke at være perfekt, Sofie. Jeg er nødt til at få styr på mit liv. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal bo henne. Lige nu bor du her. Ja, vi slutter snart. Altså, det er rigtigt nok. Lige pludselig, så bliver du nødt til at flytte. Og så bliver det sådan noget med 7-11 planer og weekendtasker, men det er ikke endnu. Lige nu er du her. Skal der gå? Skal vi ikke tage med til bordtennisturneringen? Jeg ligner lort. Nej. Jo. Det kan vi gøre noget ved, så. Det skal gøres rigtig meget. Virkelig, virkelig meget. Hallo, hallo, hallo. Hej. Velkommen til Alma og Sofies Beauty Tips. Og her så har vi de her creme fra The Body Shop. Mango Body Yogurt. Og så her. Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Det lyder som om, at det skal i hovedet. Så godt kinderne. Får du også lidt i øjenbrynet nu? Ja. Ej, for dejligt. Okay, så skal jeg lige se mig selv. Ja. Ej, hvor pænt. Du skal da vildt pænt. Wow, det er koldt. Så venter vi lige 5-10 minutter, og så skal vi bare ud og skylle det af. Hvis nu for eksempel, at ansigtsmasken ikke hjælper, så kan man bare putte klistermærker på sine bumser. Lige der. Det er så smart. Det er faktisk virkelig smart. Måske, vi kan også putte det direkte på næsen måske. Så det var det fra Alma og Sofies Beauty Tips. Vi ses i den anden gang. Hej, hej. Så har de klemt, eller hvad? We'll be right back.
Tak for hjælpen her forleden. Selvfølgelig. Det er det, jeg er for. Du er skidegod i stykket. Ja, lige bortset fra den ene scene der. Ærligt. Hvordan øvede du dig? Jeg fik faktisk Sebastian til at indspille det hele for mig. Så kan du bare høre det. Man bliver nødt til at finde nogle metoder, når man overblander. Tror du, du ville kunne hjælpe mig med dansk? Ja, selvfølgelig. Ui. Ui. Sandhed eller konsekvens? Konsekvens kommer jeg ikke ud af, det eneste. Okay, konsekvens. Næste gang, der er fællesspisning. Bare stil dig op og råb til Lars, at du har noget vigtigt at fortælle ham ud over hele skolen, okay? Ja. Mm-hmm. Aftale. Okay, det er ordentligt. Jeg har en idé. Skal vi ikke sige, at den, som flaskehalsen peger på, skal give et kys? Sure. Er I klar? Ja, selvfølgelig. Hey. Jamen, Det lyder spændende. Jeg vil have kys Kylie Jenner herovre. Utroligt. Så er det mig? Ja, yep. Go for it. Det er spændende. Ja. Jamen, heldig. Okay. Ja. Oj. Janus. Ja. Okay. Jeg fucker mig ikke. Er du der? Ja, ja, ja. Så blev det varmt, hva' gutter? Ja, så også lige uha. Okay. Ooh. Nå, ja. Hvad er det? Hej med jer. Sebastian, jeg skal lige snakke med dig. Hvad så? Kom, lad os lige tage 2 minutter. Nej, hvad så? Jamen, jeg skal lige snakke med dig. Hvad skal du snakke om? Prøv, du skal ikke spille dum. Du ved udmærket godt, hvordan reglerne er her. Der er nul tolerance over for hærværk. Prøv, jeg spiller sgu da ikke dum. Jeg har ikke lavet Sebastian, noget. Sebastian, jeg er ked af det. Du bliver nødt til at gå ind og pakke dine ting. Prøv, du kan ikke... Pak min... Du kan ikke smide mig ud! Kom. Okay, jeg vil gerne se, hvad har jeg gjort? Sådan er reglerne. Du kender det udmærket. Det var mig, der gjorde det. Hvad? Okay. Det tror jeg lige skal forklare, så. Du ser snart, ikke? Hvad snakker du om? For en gave? Tak. Den klæder også lidt bedre end mig. Thank you.
Første gang er sponsoreret af Coca-Cola og Fanta, Tampax og EF Sprogrejser og High School. Dette afsnit indeholder reklame for Fanta, Tampax og The Body Shop.